Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag skal vi tage boksehandskerne frem igen, og bokse ikke på boksebuden. I dag skal vi øve nogle forhindringsmanøvrer, så man ikke kan blive slået ud af ens modstander. Yes. Det man altid kan starte med, det er at slå, og så bokser, hvis man så ikke sådan her, og så. Yes. Man kan også gøre sådan her, hvis man har lyst, så hoppe tilbage, og så slå, og slå, og slå, og hoppe tilbage. Og hoppe tilbage. Så kan man bare blive med det, hvis man har lyst til, og så måske nogle uppercut til eller noget, ikke? Så kan man også gøre sådan her. Så hvis modstanderen slår mod, så kan man hoppe til siden, sådan her. Og så bang derfra. De prøver at vise det bedre, så sådan her, og så bang. Og så hvis modstanderen slår sådan der, og så bang. Og det kan man selvfølgelig også gøre for den anden side, sådan her. Og så bang, ikke? Ja, det var faktisk det for videoen. Jeg ved godt, den var lidt kort. Så bliver det til. Ja, vi ses YouTube.